Hej, velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til flyttevlog nummer 3. Jeg fatter slet ikke, at det er den tredje, det er helt sindssygt, men det er det, og tingene skrider virkelig frem. Jeg har fuldstændig samme outfit på, som jeg havde i slutningen på sidste vlog, fordi at, det er 2 minutter senere. Sorry, hvis der er lidt larm. Der er i gang med at blive skiftet vinduer og alt muligt, og nu ændrer lyset så også, fordi det kører en kæmpe kram lige ude foran, I kan se her. Men nu skal vi lige have stille jer. Ej, sejler rundt. Er vi der? Jeg tror, vi er der. Men jeg skal i gang med at samle mit træningsskab, som forhåbentlig, om ikke så lang tid, den her video står herovre. Og så skal jeg egentlig bare have fyldt alt mit sådan pæneste porcelæn der i. Og jeg glæder mig helt vildt meget. Jeg synes, det er så smukt med vitrineskabe og sådan lige få dekoreret det med noget pænt stel, måske en god vase, nogle bøger, sådan lidt forskelligt. Så det glæder mig helt vildt meget til. Hvad jeg ikke glæder mig så meget til er selve samlingsprocessen, fordi i den butik, jeg købte både stole, vitrineskab og seng, noget, der hedder My Home. By the way, sindssygt god sådan boligbutik, og man kan få en hel masse ting til en sindssygt god pris. Og det er ikke reklame. Men jeg spurgte ham her manden ude i My Home, er det svært at samle det her vitrineskab? Og han var sådan, altså jeg var alene om det, jeg tog 2 timer. Og så tænkte jeg, og det er nok ikke første gang, han samler sådan noget, så wish me luck. Håber, det er færdig inden for 3 timer, føler jeg. Kunne være fedt. Let's start. The city of mine, it never gets me down. City of mine, how I love. It never gets me down, yeah. I was born in the city, I was raised on its edges. My pop worked his life when it's complex. I found love in its center. If I could live here forever, think of me. Så blev jeg langt om længe færdig. Det tog mig... Hvad tog det mig? 2,5 timer at samle det, så havde jeg vendt noget forkert, så jeg skulle til at... Ja, næsten starte forfra. Nu er der gået virkelig lang tid. Jeg tror seriøst i alt, der er måske gået sådan noget 4 timer. Ja, det er det nok. Så, men nu står det her, og det er virkelig, virkelig pænt. Prøv at se, det ser sådan her ud. Så nu skal jeg bare have fyldt mine ting. I kan lige se i forhold til dig, hvor stort det er lige sådan her ret højt. Så ja, det bliver virkelig, virkelig godt. Så nu skal jeg have fyldt sådan ting i. Det ved jeg ikke, om jeg gør i dag eller om jeg gør i morgen. Det gør jeg nok egentlig først i morgen. Og så det var mega pænt, og så kan jeg ikke rigtig gøre mere, før at min sofa kommer på mandag i dag, at det er torsdag. Så skal jeg bare vente lidt, og så tror jeg, at jeg får mit spisebord herind i weekenden, eller i starten af næste uge, så skal jeg også hænge lamper op og alle sådan ting, så det bliver sygt godt. I love the people. This is city, I met all my best friends, and I wanna thank every break, I wanna thank every entrance to every building that I step in this city of mine. Oh, you most my best moments in life. No. Nu fik jeg altså alligevel lyst til at det hele ind i vitrineskabet. Jeg er ikke syg til at vente, når der er ting, jeg virkelig gerne vil, og jeg vil godt have tingene sådan så meget som muligt på plads. Så ja, alt det, jeg ligesom kan gøre, er det samme, jeg hellere gør nu. Så nu står det, som det står lige nu. Jeg er ikke sikker på, at det bliver ved med at se sådan ud. Jeg kunne godt tænke mig at tilføje nogle små bøger eller sådan et eller andet. Men det kan bare komme hen ad vejen. Jeg mangler stadig et par flyttekasser med sådan pynteting, som nok kommer her ind i næste uge, så jeg tænker bare at gøre det der. Men nu vi er i hvert fald her på seng, klokken er ved at være 11, og jeg er tired. Så i morgen fortsætter jeg bare. Surprise. Og så ses vi bare der. Så er vores spisebord, eller mit spisebord, kommet hjem. Jeg har båret det op sygt tungt, så nu skal vi bare lige have bordet benene fast. Mor og far er også lige ned i bilen og hjælper med at bære sådan nogle ting op. Så kommer et spejl her, og selvfølgelig benene til bordet. Hvad er det, et græskar? Det er der pynt til uden for din dør. Ej, hvor er det pænt. Det er meget pænt. Jeg har fået min helt egen værktøjskasse, så det er virkelig sejt, føler jeg. Så nu skal jeg ikke låne, jeg har været forbi de her dage, og Krilles værktøjskasse. Så nu har jeg dobbelt op. Men nu har jeg min egen, og det synes jeg er vildt fedt. Så nu er vi i gang med at pakke ud. Hvad skal du bruge herfra, far? Jeg skal bruge en toks. Okay. Men vi skal bruge en saks først.
Jeg føler, det er virkelig badass at have en værktøjskasse. Altså, det gør jeg. Andre har en sygkasse, du har en værktøjskasse. Jeg har faktisk også hellere have en værktøjskasse end en sygkasse. Jeg ved ikke, jeg skal sige, at jeg er klogere end dig, men... Jeg er lidt for mange tømmermænd til det der. Det er også for mig. Sådan, ja. Nå, men så pakker jeg min værktøj, skal jeg sige. Er der sådan en tutorial på, hvordan man skal pakke den ud? Det er det, du selv. Hammer. Boremaskine, hva'? Det er man så. Hvis du så rigtig snart skal sørge for at lave begge batterier nok, så er det nok til brugen. Skal jeg lige prøve at give det til bidder, eller? Skævebidder. Det er da lige puttet lidt sammen. Ja. Det er nok meget børn at se. Så er bordet endelig kommet, og jeg synes, det er så smukt. Jeg har ikke lige fået lavet en anretning. Hvad hedder det? En dekoration på bordet. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg synes, der er pænest. Så lige nu står det altså bare lige sådan her. Stolene passer perfekt i størrelsen til. Og ja, man kan jo vende eller dreje stolene sådan her, hvilket jeg synes er vildt dejligt. Man kan køre dem hele vejen rundt. Og det begynder da at gå fremad, kan man sige, om... 3 dage får jeg min sofa, og så begynder det da i hvert fald at ligne et hjem. Det bliver virkelig, virkelig dejligt. Så i morgen skal mor og jeg ud og købe sådan nogle små ting. Hylder, greb til viskestykker til håndklæder. Alle sådan nogle små ting. Og så ja, om 3 dage, når sofaen kommer, skal vi så have sat alle de her ting op og lamper og alt sådan noget. Så det bliver virkelig, virkelig dejligt. Følg det her mit for evige fotospot eller filmespot her i lejligheden. Nu er det i hvert fald søndag, mor er lige kommet, og vi skal ud og købe alle de her ting, som man ikke rigtig vidste, man manglede. Sådan noget som greb til viskestykker og hylder og alle sådan ting, så vi skal... Ja, jeg har lavet en liste over ting, jeg mangler, og så skal vi ellers bare se, om vi forhåbentlig kan finde det meste, og så kommer min far i morgen aften og sætter det op. Det tror jeg faktisk, jeg fik sagt til jer i går. Men ja, nu skal vi ellers bare afsted. Er du klar, mor? Ja, jeg er fuldstændig klar. Jeg ved ikke helt, hvor klar jeg er, men Nej. Jeg skal bare køre bilen. Det er dig, der skal svinge den kort. Nå ja, det er selvfølgelig nemt nok for dig. Det er altså mere end varme. Ja, nu er vi færdige. Okay, man kan overhovedet ikke se dig. Og nu skal vi videre i Jysk. Vi har faktisk fundet... lever i. Altså, vi er fine nok. Fundet sådan et, hvad er det, det hedder, et spejl. Og da vi så går ned for os, skal finde det, er det så udsolgt. Og hvad var det mere, der var så udsolgt mod? Nå jo, vi har fundet sådan den der, på mit badeværelse er der et vandrør nede under vasken. Men så kan man få et skab med sådan skydeløver. Så ja, sådan en lover. Hvor at det her vandrør så er skjult. Og det synes jeg var vildt smart. Men... det var også udsolgt. Der er virkelig, virkelig, virkelig mange ting, der er udsolgt for tiden. Fordi at ja, folk ikke kan få deres varer hjem. Så det er lidt øv. Men nu er vi så lige hoppet i Jysk. Er på vej til at finde parkeringsplads. Og se, om de så muligvis har en ja, substitut for det. Det kunne være virkelig, virkelig dejligt, hvis vi kunne komme på plads nu. Så vi sidder lige og får en god gourmet lunch. I form for panini. Og den er egentlig rigtig god. Den er fra IKEA. Så... nu skal vi have spist det, og så skal vi i Jysk. Nu er tur vi på. Det gik super godt til at starte med, udover det spejl var udsolgt. Og vi kan ikke finde noget spejl et andet sted. Og så var vi i Ilva, der var absolut ingenting. Og nu er vi så taget i Silvan, og håber, at vi kan få de sidste ting der. Så lad os lige krydse fingre for det. Nå, det er ved at være
nogle timer senere, og jeg tænker, at jeg lige vil sætte mig ned her ved mit bord og lige få skrevet lidt ned i min notesbog over, hvad jeg skal nå i morgen, hvad jeg skal have købt og bestilt, og hvad min far og jeg skal have sat op og samlet i morgen. Så har jeg da i hvert fald lidt et overblik over det. Jeg er ret meget den gammeldags type, der godt kan lide at have skrevet alting ned, så jeg kan strege nogle ting på listen. Det fungerer også fint nok på min mobil. Jeg synes bare visuelt, det er bedre i en bog, hvor man sådan har det foran sig og ikke elektronisk. Så ja, det kan jeg ret godt lide. Og så føler jeg sådan, når jeg får det ned igennem mine hænder, så, ja, så giver det bedre mening for mig på en eller anden måde. Så nu vil jeg sætte mig der og lige få styr på det. God morgen. Klokken er nu 7:45, og jeg sidder lige med min morgenkaffe, min havregrød og noget vand, og så hører jeg lige godmorgen på 3. Det elsker jeg at starte dagen med, og ja, jeg skal ellers bare fortsætte i dag. Jeg får min sofa i dag, men jeg tænker at slutte den her vlog af nu, så jeg kan starte en direkte ny. Fordi der kommer til at ske en masse ting i dag, og jeg føler allerede, der er sket meget i den her flyttevlog. Så tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I synes, det har været mega hyggeligt. Tusind tak for den måde, I har taget imod de andre flyttevlogs på. Det er virkelig, virkelig dejligt og betyder rigtig, rigtig meget for mig, at I har lyst til at følge med i det her lille nye eventyr for mig. Hvis I godt har kunne lide videoen, så husk at give den et kæmpe like. Husk at subscribe på min YouTube-kanal, så I ikke kan glemme mine fremtidige videoer. Også gerne smid en besked nede i kommentarfeltet, hvis der er et eller andet, I tænker sådan, hey, det her kunne være vildt fedt, hvis du lavede det her i fremtiden, fordi jeg vlogger for det meste, men jeg vil også gerne lave alt muligt andet. Det er bare nogle gange lidt svært at tænke sådan, hvad vil I gerne se? Så har I nogle gode idéer, så endelig smid mig det. Eller smid det nede i kommentaren. Det kan være madlavningsvideo, det kan være stylingvideo, det kan være mere med min familie, mine venner, eller en konkret video. Just let me know. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, at I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!